Jeg er ved at byde på nogle plejecentre i Roskilde Kommune. Det gør jeg som underleverandør her, fordi at det er en del af et gartnertilbud. Så i det her tilfælde, der byder jeg sammen med en anden, hvor han har fokus på det grønne, og så laver jeg det hvide. Så har vi været lidt presset begge to af ferie, så jeg har givet priserne på lidt gefyl. Jeg har set bygningerne en gang før for en del år siden, og det giver mig heldigvis en fordel, at jeg hurtigt kan sådan overskue sådan udbudsmateriale her. Men der har vi så en lille dialog omkring det her med at køre med grus på parkeringspladser, hvornår det giver mening, hvornår det ikke giver mening og sådan noget. Det er ikke super sjovt at skifte midt om natten fra salt i maskinerne til at køre med grus. Så det er noget, man ligesom skal planlægge, inden man går ud og drifter sådan en opgave her. Så det har vi en lille dialog om, og det der er i det, den her samarbejdspartner her vil jo gerne have, at jeg tager ansvar for den her del. Og det gør jeg selvfølgelig, men det gør jeg lige kigger tingene igennem en gang til, inden at jeg afleverer min endelige pris, sådan så jeg står inden for 100% for driften i det her. Hej Morten, Christoffer Gade fra Snevagten. Ja, hej du. Goddag her. Tak for din mail. Jamen, velbekomme. Ja. Altså, jeg har jo set den gang før. For en del år siden. Ja. Så jeg kender nogenlunde bygningerne. Og du spørger, om jeg kan vedstå mig det her i forhold til noget, jeg ikke lige er 100% sikker på. Ja, vi har fremstilt det en masse kort. Ja, det ved jeg. Jeg havde bare ikke tid til at gå i gang med at måle det op selv. Altså, det er det samme, jeg har forløbet i der priser, ikke? Det ved jeg sgu ikke, altså han har flere målt på noget Google Earth, ikke? Jo, men det er det samme, jeg gør, kan man sige, så vi gør det nok på samme måde. Det er også nogenlunde, ikke? Men det er kvadratmeter, der gælder i forhold til tilbudslisterne. Ja, for jeg har ikke fået kvadratmeter af tilbudslisterne, der er jeg ret sikker på. Jo, det står kvadratmeter af tilbudslisterne. Hæng lige på en gang, jeg tjekker lige her. Ja, det står nede i nederst i alle tilbudslisten for alle fanerne. Tilbudsliste. Og der beder de om en saltningspris, en grusningspris, og en græsarmeringspris, og en snedrygningspris. Hvorfor er min mail, den er lige ged her? Det er bare kanken ind, man har mig. Ja, men det er sådan der. Rykker bakken. Skal lige se i forhold til, hvad der er målt op her. Der har vi målt 105 meter sti. Så siger vi gang 2 plus de 254, så har vi målt 464 kvadratmeter op. Og hvad har vi målt her? Der er 424 kvadratmeter. Ja, så på for eksempel på Mortens mål, eller hvad hedder han? Din mand, Tommy? Thomas måling, han har målt 464 kvadratmeter op. Mm. Og i tilbudslisten hedder den 424 kvadratmeter for eksempel. Mm. Og græsemænd, der så... Det er ikke helt vildt der. Nej, så der, den passer sgu meget godt. Mm. Okay, jeg ved på Perlen, ikke, der siger de for eksempel 194 kvadratmeter, der har han målt 110 løbende meter. Ja, men der er jeg nede i min mindste pris alligevel. Om der så er 110 eller 190, det er det men, samme. Men det er sådan en, der undrer mig, sådan en som den lille der, om du virkelig kan køre derud og sande det. For, nu har jeg ikke lige... Det ligger helt ude i Gadsborg, det er helt ude, hvor kraven er madpakket med, ikke? Jo, sådan er det jo. Om du kan sande den for 285 kroner. Det kan man jo ikke i praksis, men det er jo fordi, jeg byder på det hele, ikke? Ja. Jeg regner med at få det hele, ikke? Det var også ligesom det, jeg sagde til ham, at det var forudsætningen for det, ikke? Altså, jeg tager ikke bare den tager lortepladsen ud på Lars Tønskeds mark. Så nej, du kan ikke salte den for 288 kroner. Det kan man som udgangspunkt ikke. Men det er jo... problemet er, at de andre byder på samme måde, sandsynligvis. Jamen, så sætter vi samme pris på salt og på grus. Det kan vi godt, altså. Kan du godt få grus ud gennem for jer? Ja, fordi hvis det kun er en enkelt gang, så gør det, så kører jeg, og så tager jeg noget fra et lager, der ligger opvarmet, ikke? Som ikke er frosset, ikke? Ja, altså, det kan jo ikke komme igennem, hvis det er frosset, nej. Det kan det helt sikkert ikke. Det er noget perlesalt, ikke? Og så vil jeg, og så for at sige, hvordan jeg vil gøre det i praksis, så vil jeg køre lægerskaller ud i stedet for. Så vil jeg ikke køre grus ud, så vil jeg køre de der lægerskaller ud, ikke? Christians Minde her. Altså, Jeg synes ikke, der er den der. Ja, der kører jeg naboen, så der kører jeg næsten det hele i forvejen derude. Okay, nå, det var det. Ja. Skal jeg se, 3 kroner. Bare sådan 3 kroner. Den har jeg, det er også den, jeg har bedst pris på, størst pris. Det er den største af dem. Ja, det er den største af dem. Er det ikke det? Jo, ja. Det er det. Der er Christian Mener tæt på. Og du tror ikke, der er kørt salt ud i forvejen på dem? Hvis jeg kommer derude nu, så vil jeg næsten garantere dig for, at der er brugt salt i forvejen.
Men det er ligeglad med, hvad der er brugt i forvejen. Vi skal gøre det, de beder om, og de beder om at få en ny, en ny gardner, netop fordi det har været gjort forkert ting. Ja, okay. Og det, derfor er der rigtig meget genopretning i det her udbud, så det er lige noget bombelukket, hvis man kan sige det her. Jeg kigger lige på Google Maps, jeg lige ser det. Jeg skal lige se den bygning derude for 3 kroner der. Mm-hmm. Og jeg kan se på græsermæringen, at der er græs i græsermæringen rent faktisk. Det er der ikke plejer at være, men det er der. Ja, okay. Så ligesom der er sådan en asfalt mellem parkeringspladserne, så selve parkeringspladserne er græs, ikke? Men det er da meget sjovt det der, fordi jeg kører noget af det i dag. Hvor er den her bygning henne? Den kan jeg ikke lige gennemskue. Den der. Det må være det nybyggede, der er derovre. Der er det. Okay, nu har jeg fundet bygningen. Super, den der. Ja, jeg kører alle naboerne. Jeg kører alt til venstre for, helt ude fra rundkørslen af. Alt det andet kører jeg i forvejen. Okay. Men de har grus over på deres parkeringsplads. Men de har nemlig ikke græsermæring. De har nemlig bare grus over på deres parkeringsplads over på hos naboerne. Okay. Så de har grus på alle deres parkeringspladser. Så der er ikke græsermæring, så der er bare grus. Det er derfor, jeg salter derovre i dag. Der salter jeg nemlig bare, for der er ikke græsermæring. Okay. Ja, men så laver jeg tillægspris på den som den eneste. Ja. På grusen. Jeg kan ikke lige hvor meget der er på de andre græsermængder. Der er nok. Nej, men lad mig lige, jeg tjekker lige materiale igennem. Jeg har tur til dig senere i dag. Tak skal du have. Så slet. Det gør du. Tak. Ja. Hej. Hej.